og velkommen til min kanal. Når jeg er ude og undervise på gymnasier for eksempel, så får jeg ofte et spørgsmål i den anonyme boks om, hvordan man giver et godt blowjob. Og det er et meget stort spørgsmål og meget individuelt fra menneske til menneske. Så det handler meget om, at man kommunikerer med hinanden og fortæller, hvad kan jeg godt lide? Og dig, som skal være den udførende part eller den aktive part, det er meget vigtigt, at du ikke gør noget, som du synes er ubehageligt. At du ikke går hurtigere frem, end du selv kan være med. Hvis man sammenligner sig selv med pornofilm, så kan man godt komme til kort. Fordi det, der foregår på pornofilm, har absolut ikke noget med det, som behøver at være din virkelighed at gøre. På pornofilm skal alting være meget voldsommere, meget vildere og meget mere eksplicit. Og derfor er det meget vigtigt, at du ikke tror, at du skal gøre det samme. Så hvis du første gang skal nærme dig en penis, som du skal give som du godt kunne tænke dig at give en oral oplevelse, så er det meget vigtigt, at du først og fremmest tænker, at det her menneske er et lækkert menneske, som du har lyst til at gøre noget ved. Og det kan godt være en god idé, at man lige gik i bad sammen først, så du ikke er bange for, at der er noget, der er uhygiejnisk. Alle mennesker har dufte, og det er helt normalt. Meget ofte så skjuler vi alle dufte i alle mulige parfumer, aftershave og sæber. Men når vi er helt renvaskede, så har vi alle sammen vores egen duft. Og det kan godt være noget, man skal vende sig til. Der findes masser af olier med dufte og alt muligt, man kan smøre på kønsorganerne også, så man ikke behøver at smage den naturlige duft. Men det er noget, du skal gøre op med dig selv, om det er det, du vil. Når du så nærmer dig den her penis, så er det en god idé at holde om den til at starte med, altså så det bliver en kombination af et håndjob og et blowjob. Og et blowjob, det er det, der også hedder oralsex. Når du så holder om den, så kig på den, kæl for den og nyd den, og gerne sig noget pænt til dens ejermand om den, så han også bliver stolt over den. Og så giv dig god tid. Ikke noget med at forjage, ikke noget med at tro, at du skal leve op til et eller andet, at du skal gøre det på den helt rigtige måde, men stille og roligt begynde at, ligesom du vil gøre på en is, slæk lidt på den. Brug dine læber, brug din tunge, stille og roligt udvid dit repertoire, og stille og roligt mærk efter. Have nogle gange øjenkontakt med modtageren, så han kan give udtryk for, om du er på rette spor, eller om det er helt off, det du laver. Og vær ikke bange for at lave noget forkert, men vær stille og roligt, så ejermanden kan sige, det er for hårdt, eller det er for vildt, eller lidt blidere. For det er meget vigtigt at kunne modtage en guidning fra den, som kan mærke, om noget er rart eller ikke er rart. Og tro ikke, at du skal tage noget helt ned i halsen, som du ikke selv har lyst til at få helt ned i halsen. Det er det, man gør på pornofilm, men det er ikke det, du behøver at gøre i virkeligheden. Så den første gang, du skal gøre det, så start lige så stille med dine læber, med din tunge. Vær udforskende, undersøgende, eksperimenterende. Prøv bare at lade det være en leg. Gør, hvad du har lyst til. Og stille og roligt, så vil din ejermand give udtryk for, at det er rart, det du gør. Og så er du på rette spor. Og så bare fortsæt med at være udforskende. Men lav gerne en kombination af noget, du gør med hænderne, og noget, du gør med munden og tungen. Og så er det jo det, at manden er jo ikke kun en penis og en pung, men også noget maveskin, noget inderlov og som sagde også en pung. Så vær udforskende, brug også din næse, snus, gnid med dine hænder, med dit ansigt i hele det her område. Og hvis der er noget af det, du synes, der ikke dufter godt eller er ubehageligt, så skal du ikke gennemføre det for din skyld. Så må du sige, jeg tror lige, vi skal en tur i bad igen eller noget. Du skal ikke gøre noget, som du selv synes er ubehageligt, fordi den oplevelse vil sætte sig i dig, så du ikke har lyst til at gøre det en anden gang. Og måske kan din partner mærke, at det synes du er ubehageligt, og så er det ikke rart for nogen af jer. Så gør noget, som føles rart og spændende og undersøgende. Og vær ikke bange for at sige, jeg er ny i det her, vil du guide mig lidt? Så skal I nok få en god oplevelse begge to. God fornøjelse.